Bosch har lanceret en ny kameraserie, 200-serien, hvor jeg vil præsentere jer for vores Minidome HD-kamera, som er et indendørs kamera. Det er et HD 720 progressiv scan, altså 720p, som leverer et 16:9 billedformat, der gør, at vi har et bredere billede, og derved kan vi jo spare på kameraerne i forhold til normale standarddefinitionskameraer, hvor vi har et smallere billede. Vi kan dække det samme område med færre kameraer. Kameraet er et treakset kamera, der gør, at vi kan montere det enten på loftet eller på en væg, og så kan vi via de tre akser justere ind til, at vi får det billedeudsnit, vi gerne vil have. Kameraet er født med en 2,7 til 9 mm objektiv. Der er indgangen for alarm, altså audio-indgang og line-in og line-out. Der er indgang for en input, hvis vi skal have den til at optage på en ekstern input, eller vi skal have den til at trække en motion-alarm for eksempel. Der er også indbygget mikrofon i, der gør, at vi kan begynde at optage på lyd. Altså lyden af et eller andet, for eksempel glas, der bliver knust, jamen, så kan vi begynde at optage, når lyden kommer af et knust glas. Kameraet er et understøtter OnVIF, der gør, at vi kan snakke sammen med tredjepartsprodukter. Det kan enten være en tredjeparts optager eller en tredjeparts software. Forsyningen til kameraet, jamen, det foregår via netværket, via Power Ethernet eller via den medfølgende 12 volt strømforsyning. Når vi skal optage fra kameraet, så har vi mulighed for at optage indad på en iSCSI, eller har vi mulighed for at optage lokalt i kameraet. Der er SD-slot til et microSD, hvor vi understøtter op til 32 GB, og der følger et 4 GB SD-kort med kameraet, når vi køber det. Der følger også med kameraet følger der også vores software med, hvor vores Bosch videoklient, som er en gratis software op til de første 16 kameraer, som kan udvise op til 64 kameraer ved at tilkøbe licenser. Men vi kan bruge den til at afspille med, altså til live-billeder, eller ved at afspille de optagede hændelser fra kameraet. På et Bosch-kamera, der er der 3 års garanti.